Just been with Fortnite. Christmas. That is just one thing I need. I just want to fuck me Christmas underneath my Christmas tree. And I. Just standing here. Like I say, same old spiller nok League of Legends med Rebecca og en eller anden. Did I ask? Okay, no, den der King and Did Queens. I fucking ask? Ja. Det Okay, er cool. I wasn't quite sure I'd ask, cause I didn't remember. I didn't remember. I didn't remember that I asked or not, but if it's that I probably did, you know? Sure. Okay. Underneath my Christmas tree, and I don't wanna fuck my Christmas. Underneath my Christmas tree, and I don't wanna sleep with me. Underneath the Christmas tree, and I. A gay ass bitch in my I life, need and that a ain't muffin cheap. man, a muffin man, a muffin Du er man. bare nu klar. I need a muffin man, a muffin man. I need a muffin man, a muffin man, a muffin man. Don't want to fuck for Christmas. I just want to suck on your cock. I just want to be on my own more than you could ever know. When the life came true, I don't all know. I want for Christmas is you, baby. There is just one thing I need. Die. Underneath the Christmas tree, and I want to fuck for Christmas. Underneath the Christmas tree. I don't want your mom Kom for lige med mig i dag. Hvad er det med mig i dag? Get it. You got that I don't ass. think you get out if you got out Your of the out ass. of the eh? Your ass. I get it. Your Didn't ass. Didn't ask. ask. Didn't ask. I want your mom for Christmas underneath the Christmas tree. Jeg har stadig min ur til klokken 13:14. Og du står stadig ikke op. Du er fucking lort. Du er fucking lort, bruh. Du er what man kalder. Bruh. Du er lort, bruh. Hey, hey, what's up, bruh? Hey, what's up, bruh? Hallo? Det har du ændret der. Nej. Hey, what's up, sorrow? Det kan jeg heller ikke høre dig. Har jeg slukket fra? Har jeg slukket det fra på en eller anden måde? Maybe we have, maybe we haven't. Der er push to talk. Oh, oregano. Controls. Get your band. Vi er på defender-siden, der patcher. Game Fox, 5-3 Fox.
supporter ham for abusive chat. Han er anti-racist. Altid bare report modstanders side, you know. Helt ja. Man ved aldrig, fordi om de hacker jo. Ja, nemlig. Man ved aldrig, om de report dem, report dem til sidst, hvis det er, at man hedder det, hvis man vil tabe. Man ved ikke, om de er p-naps. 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 Oh, let's go. No, why? I'm gonna give it to you. Nej, jeg har ikke lagt push to talk, jeg ved ikke hvorfor. Nå, jeg har min, alle mine personer mødt med mig lige nu. Er det ved dig? Nej. Nu var det en skade, nu var det. Nå, en som min. What's up, boys? Are we gonna win this shite? Hello? You guys have microphones? Hello? That's not stopping me. Underneath my Christmas tree. And I would die. There's no loving me. Underneath my Christmas tree. Shit, der stod ind i der. Det gjorde det. Damn, jeg tror godt nok, jeg tænkte, at den var smadret, men jeg troede ikke, der var nogen. Det mens jeg kiggede på kameraet. Nu må se, om jeg er vågen her. Someone is already under, come on, brah! I finder ud af, hvad han gør, så er alle blevet mødt. Nå, trykker mødt på alt sammen, jeg siger. Mødt on, mødt sound when Windows is unfocused. What? What the fuck is display, man? Why did you barricade everywhere and did nothing? Why did you shut it up, bitch? Jeg kan heller ikke unmute nogen. Mega, please. I don't know why. Kan du starte spillet bagefter, jeg må se den. Det gør jo. Måske det er en god ting, you know? Maybe. Så du ikke bliver sur på dem.
Siden der er ikke nogen, der ligger ovenpå, så... Han vil ikke have, at der bliver blokket noget, men folk spiller så meget anderledes, end vi gør. Ja. Yeah. I don't like it. Åh, de har ikke lagt her. Nej. Bandit, go away, bro. I got here. Det er den ask. Han sagde, han havde der, Mega Rift der. Nej. Men der kommer en af ting over deroppe, hva'? Er en oppe i trappen? Åh, der var også hul derude, mand. Jeg kan ikke gøre noget! Nej, det er fordi, de spiller så meget anderledes. Jeg kan se, så jeg gør, at jeg ikke har, at man kan lægge nogle fælder op, og så bare gå væk derfra. You are just useless, man. You are just useless. You haven't gotten a kill, bitch. That's a nice try, man. Why'd you kill that? Oh, why'd you kill that? Oh, oh. Why'd you kill that? Oh! Oh! Jeg er ingen der, du siger, jeg kan køre dig. Nej, nej, det er, jeg sagde, hvor hans kill han, fordi han sagde, at jeg ved ikke, om han snakker om mig, men han snakkede bare sådan, han sagde, well, you're so, just so useless, man, ikke? Og ved jeg, det bedste det er, at når de siger, come on, guys, fordi det er så gør, så tænker jeg altså sådan, i forhold til, tænker altså sådan, fordi at det er virkelig noget af en god speech, altså. Ja, come on guys. Det hjælper rigtig meget at sige, come on guys. Come on guys, you know what you're doing wrong. Så var det der en, der skrev. I think your tiger is asleep. I think what? I think your tiger is asleep. Var det på den anden side, de skrev dig? Det ved jeg ikke. Det er bare sjovt. Jeg har ingen idé, hvor jeg skal lægge dem her ting, fordi jeg... Jeg går bare væk fra sejtet, altså. Hvis de ikke vil have folk på... Hvis de ikke har ting på at lagt ting, så går jeg bare væk fra sejtet, altså. Surrender! Vi har... Er de fucking dumme? Oh my god. Fine.
er noget af det der enormt. You're so useless, man. Wah, you don't even kill. Hvor er der nogen, der sagde noget? Nej, nu er jeg mødt dem. Ja, så har jeg en, så hvis de er nederne, så kan vi kaste en montage. I like this. Jeg står også på dagen. Hvis de ikke er nederne, så tager jeg en. Hvis det ikke er noget, nu, så kan det godt være, at jeg tager en anden. Ja, ja, det gør lige, at man kan skifte karakter nu, mm-hmm. når man er på attacker-siden. Mm-hmm. Måske fordi attacker-siden er sværere. Ja, jeg tror også, ja, også det, man, jeg tænker også, fordi hvorfor vil man vælge en karakter, uden at vide, hvor de er henne jo, altså. Der er jo ikke rigtig noget, hvad hedder det. Andet, man kan jo vide, hvis de har vælget to steder, så kan man vide, hvor det tredje sted er bedst lidt. Altså, ja. De nederne. Er det? Nej, what? Nej, det er ikke. Nej, de er ovenpå så. Eller i kitchen. Ja, de er et andet sted end der, hvor de er ikke er. Ej, de er oven. Det er fordi, jeg er bare der. Ja, de er ovenpå. Jeg var ved den der trap der, så hørte jeg noget, så tænkte jeg, så er de nedunder, men det var de ikke. Jeg skal klikke på det her! Ja, noget er det ikke. Perfekt. Nå, imens er mange tager ikke den værste person. Nej. Hvad skulle jeg have? Der skulle jeg have med Merrick. Nej, det må jeg have. Det var også sådan. Der var en her, jeg blev lige til højre for. Der er en ovenpå der. Hvad er det? Ja, come on. Can't move right now. Nice, godt lavet. Og der var han. Ja, fuck man. Jeg vidste, jeg så en herfra. Lige der, om der er nogen derinde. Det er der ikke. Men jeg... Sorry. That's fine. It's my fault. Jeg er ikke død endnu, dog. Du skal lige komme ind og ødelægge strømmen her. Ja, det kan godt. Der kommer lige ind og sætter til. Har du lagt den? Ja. Og jeg kan bruge min skjold her, så kan du skyde dem med din sniper. Ja, det er godt. En der. Og gå tilbage back. Og du fik ham! Nice. Ja. Jeg skal bare lige vente til røgene væk. Skal jeg hoppe ind? Så kan jeg se, hvor de er henne. Der. Hvad så? De er begge to her. Du stod i vejen! Du... Du mødte sig, hvad havde gøjt noget. Hvad laver han? Er du dum? I'm sorry, dude, but... Nej, jeg kan ikke snakke. Hvad hedder det,
Ja, du altså, når du ser dem, så må du gerne gøre, så jeg kan skyde dem også. Jeg gik til højre side, for så kunne jeg tage mine ting frem, så jeg kunne begynde at skyde dem. Jamen, du gik ikke til højre, du stod bare foran dem. Nej, jeg var på vej, og så tænkte jeg, at jeg går til højre. Nej, ja, men det er bare sejt. Hvis de nævner, så kan jeg tage mig igen. Ja. Det er ikke så, men hvorfor ham der, han hvorfor lå han bomben? Hvorfor vandt hatten? Han kunne bare droppe dem, så blev jeg vundet. Ja, kan det godt også gøre. Jeg skulle ikke, efter men, du... Men, og det er ham, der har snakket fucking shit. Hvad er det, han hedder? Det er... Det er Thomas. Nå, hvad er det, hedder, når det er det med person? Hva? Fatcher. Jeg tror ikke, han var Fatcher. Han var Fatcher. Nej, han var ikke Fatcher, han var... Jo, han var. Nej, han var ikke, han var... Han var Fatcher. Okay. Og forlå han den ned. De ned under. Der er en under. Nu skal du passe på, fordi... Faktisk, Montage, han... Det virker rimelig, at passe på, du skal passe på her, for en gang, så var det en, der kiggede herude, og hvad hedder det? Han fucking sprunkender mig. Du er da Michael Bottas der. Ja. Du kan godt øde i den her. Så folk til venstre. Åh, så. Der er personen lige der. Han har bandet og ting. Han kan tage ting her imod. Hvor er du, hva'? Han gik til venstre. Bag os! Oh man, de kom bagfra! Hvad laver han, man? Skal fucking holde! Åh, heldigvis. Den kan drage bagfra. Det er så godt. Hvad tror du, der kommer en bagfra os? Oh my god. Hvad, jeg vender mod ham? Ja, det er åbenbart ikke godt nok. Nu ser jeg ham, der snakker shit om, han har ikke gang. Næh. Oh my god. Jeg vil så reporte ham for grief. Nå, genstår lige så, om de kan få ikke at bevæge, om vi kan fucking... Se om vi kan fucking snakke med dem om. Hvorfor kan jeg stadig høre lyden, når jeg lukker spillet? Hvordan har du lukket spillet? Jeg trykkede bare quit to menu. Men selvfølgelig, nå, den sad fast. Den sad også fast oppe i et højt hjørne, så det er nok... Eller venstre hjørne, så... Sad fast? Ja, det ved jeg ikke, når man lukker 6 seats, så sidder det fast. Hey, det er faktisk meget svært, for jeg har sat sådan, at... Hvis det er, man har... Hvis vinduet ikke er focused, ikke? Så er der stadig lyd. Så man kan stadig høre lyden efter. Jeg kan stadig høre lyden, mens den sidder fast oppe i venstre hjørne. Okay. Så teknisk set kan man, er der ikke kun en, der sidder fast oppe i venstre hjørne, men jeg kan også høre, at den stadig er åben. Det er fordi, den langt har lagt sig ned eller andet. Okay. Det er næsk. Jeg husker jo ikke rigtigt, når meme var sådan sandt. Hvad var en? Jeg synes det. Jeg tror bare det var sådan you know, jeg tror det var sådan lidt flere lærere, you know, enten sådan de er så dumme, at de ikke ved, at der kommer sådan andre spil ud, you know, end en ting, eller det kunne være sådan, you know, at de fleste spil, you know, efter det havde sådan, you know, kopieret, the game style of Mario. Og så vil jeg det, I don't know, så vil jeg det. Men det siger, you have to insert another quarter. Ja, jeg er god for, fordi de snakker om spil, der var på, der er på, at jeg, det der, Ja, ja. Jo, hvad hedder så nogen? Spilmaskiner. Mhm. Hvad hedder?
Jeg skulle lige tjekke, om der står eller andet indkring. Audi. Subtitles. Dynamic voices, hi-fi. Hvad er det her? Dynamic range. Vi kan se, hvad der mener. Audio, eller hvad? Ja. Okay, subtitles off. Master volume 10, 3, 10. Og så Dynamic range, det er hi-fi. Ja. Hi, DMF, ja. Og så voice chat volume 100. Ja. Og så mute on, focus on. Ja. Push to talk. Den skal sættes til push to talk. Og så 140. Ja. Og det er det samme med dig, eller hvad? Hvad mener du, general? Okay. Invite only matchmaking preferences on. Ping skal være on. Minimal matrix, den har jeg minimal. Ja. Så connective feedback default off, automatic on, all on. Ja. Det er. No. Så hvad må man? I guess I know. Jeg ved ikke, hvad det ellers skulle være. Privacy, I guess. Alle mine off privacy. Det mener jeg. Så er der ikke rigtig noget. Jeg ved ikke hvorfor. Det kan være. Nå, bare prøv igen. Ja. Hvis det ikke er andet end det, så kan jeg ikke se, hvad det skulle være andet end at. Du blev med det, fordi du er toxic. Ja. Men så forstår jeg ikke, hvorfor jeg er mødet, for jeg er ikke taktisk taktisk end dig. Der er du endnu mere. Især også fordi, at det efter jeg har spillet sådan nogle runder selv, der har jeg knap nok snakket, så altså. Måske det er problemet. Ja. Du snakker noget mere. Magic. Alle, nej, det er, folk er lige myttet den her gang. No ban. Så jeg ved ikke, hvorfor den var myttet fra. Hey, what's up, boy? Normalt spiller vi lige. Nej, vi spiller ikke nogen af dem her. Blue Fire. Hey, yo, guys. Vi er banet TM. Clubhouse. Thank you. What the fuck is TM? Nej, var det ikke TP? Nej, han skal jo TM. Men jeg tænkte på at TM, så tænkte jeg på Theme Park, men det er ikke M. Det er nok det, de mener, for det er det, de bandede så. Hvorfor bander de faktisk, de fucking bitches? Det kan være, at han har et andet sprog, hvor det hedder nummer TM. Hvorfor vil folk bande Jackal, når vi er på Attacker Side? Nej, nok fordi G. Og bare kan hjælpe, når vi er på Defender Side. Vi er på Attacker Side. Måske er det en god ting, fordi så hvis du tager Kali, så ved du altid, hvis de har stået om sig, de er altid nede på den. Kali, go. Fucking man. Hvorfor bander folk så mærkelige? Ja, bare bander de nye, mand. Hvad fuck er det, de laver? Folk spiller meget mærkeligt. Folk er gay, mega. Folk er fucking gay, der spiller. Folk er gay. Folk er gay. Folk er gay. Folk er gay. Er det egentlig dagen til weekend? Det kan være, at folk er med at spille allerede nu. Jeg kan bare. Nej, men jeg tænker i forhold til. Men vi kan spille der færdigt, så kan vi tjekke om det jo. Ja, men jeg tænker, men det er bare fordi, det er det husker, at gå være det hjemme. De skal nok lige spise først. Hvad er de så on? Tror du de er gamers? De workers, man. They're part of the working force. Nej, ikke men hvorfor worker de for os? Er det for at kunne spille mere, eller er noget? Hvad er de gerne med det? Arbejde. Der er nogle folk, der bare godt ved at arbejde, jo. Ja, I guess, men you know, er det fordi de får en satisfaction? I Danmark, så er det mulighed, men i Danmark har man mulighed for at faktisk arbejde, som det man vil. Men hvad hedder det? Har arbejdet fordi de har fået en satisfaction ved at lave noget, eller arbejder de fordi at de gerne vil have penge til at lave ting, eller arbejder de fordi
penge er bare en god ting, ja. Tak. Hvad fanden? Oh, jeg tror, jeg vil være Merrick, hvis jeg kan nå det. Okay. Så tager jeg montage. Det kan godt være, han prøver at... Men der er nogen, der prøver at sprungkæmpe det før. Jeg plejer altså ikke, at den er bare rundt her. Den er bare op, så ikke, det er ikke rigtig tid til, men de prøver at sprungkæmpe den herfra. Det er ikke sat strøm. Det er også lidt lige meget. Måske vidste de, at de vil nok blive fucket ind alligevel, så det er ikke tid til at strøm. Vil du sætte Merrick ting først? Ja, yeah, jeg laver lige et hul her, bare lige her. Ja. Oh, fuck. Hvorhenne? Ind til venstre over ved... Til ham. Så er der en mere til højre også. Ja, så er han godt. Dit våben står lidt i vejen. Lad mig se våbnet. Okay. Det var en, hvad hedder det, cleavage. Og det er cleavage? Ja. Åh, shit. Ja, det var farligt, men... Ja. Ja, det var løg, jeg blev også om at pikke på det sådan. De var åbenbart klar på en Merrick. Ja, det skulle ikke altid de her. Det er sådan, det er sådan lidt, man kan gøre. Man kan enten vælge at gøre det der med, at man siger... At når du laver Miracle, er så kigge ja, med ting med det samme, men så det lidt, så kan det godt ødelægge lidt surprise, element of surprise. Ja, yeah, yes, men nej, nah, no, maybe. Det kan vi godt prøve på et andet punkt. Og vi kan jo faktisk godt gøre det, nej, hvis det er ovenpå det andet sted. Nej, men det er det ikke. Nej. Det er nederne, der skal skifte, så. Jeg spawner herovre, fordi jeg ved, det er nederne. Det kan ikke være oven på det samme sted, jo. Det er faktisk godt, hvad de er ovenpå. Ja, de er ovenpå. Ja, se hvor gør det, se hvor gør det. Arno, jeg synes næsten aldrig, jeg kommer ind. Der er noget ind, Arno, Merrick. Nej, jeg ved ikke, det var ikke, jeg gider ikke til at... Nå, der er noget, det er også fint nok. Nå, det er ikke... Hvad er Montas andre shit? Impact grenade. I guess, jeg gør en impact grenade. Fint nok. Er der nogen, der har til ødelagt? Ja, det har de. Jeg glæder mig ikke.
Oh, nice. Han er ombad den af en, den der, ja. Også en tøjer. Hvad er det, han laver? Du kan skyde den. Nej, nej. Jeg havde ikke øvrigt, så mens jeg kan så komme ind. Det er mega, han har en mindvåben. Ja. Nice. Ja. Hvad er det, han laver? Åh, det er bare fucking gær, han kender ikke sin karakter, I guess. Oh! Ashra. Hvorfor er vi altid fucking nu for vores år? Inklusive mig. Så er det en game, bitch. I ved, hvor de henter den gang. Down under. You scared the shit out of me. Fucking god, man. Jeg skal gå vende. Og alle har ikke nummer at tage den her, og så gå ind nedenunder. Det gør du bare. Kan du lave sådan, du går med nedenunder? Kan du selv lave jeg hul? Jeg har sådan en ting. Jeg har hul, jeg har hul, jeg laver. Mm-hmm. Der skal nok skyde, hvis der er, hvad hedder det, hvis der er stødmænd. Probably not. Pas på, jeg har været bedrabt på gangen, hvor de bare sådan stod klar til at skyde ind, så man kom forbi hjørnet. Så, pas på. Jamen, jeg har et montage, der kan ikke skyde mig. Ja, men jeg mener, det er sådan en spawnkæld nærmest. Ja, ja. Jeg har et montage, der kan ikke skyde mig. Jeg går altid den vej nu, fordi at de stod engang i døren, og så gør det skud op på hjørnet. Det ser ikke ud som, der er skud af. Nej. Oh my god, nice. Helt rigtigt, jeg var ikke helt klar. Oh my, det skulle jeg have, den her ting. Oh my god, han kan bare push mig! Jeg skal ikke skrive mine fødder. Tak. Go planting, Monty. Easy. Nice job, guys. Har den en, hvordan lader han komme ind og dræbe ham? Hallo. Det er dårligt med jer. Hvad jeg snakker om.
Oh, nice, han tager bandet, så kører jeg ikke til ham. Bandut. Bandut. Banditten, banduten. I am a pizza man. Magia's bitch. Mozzarella. I am a gay bitch. Asami, can you place here a catch? Der er en inde på side. Er han død? Jeg tror, det var han. Det er han. Der er en, der er der. Ud af vinduet. Han står lige der nu. Cool. Det er næste. Åh, jeg døde, mens jeg var inde på den ting. For helvede, Mega. Hvorfor kan jeg ikke skabe? Nu kan jeg ikke se en skid med den ene. Ja, jeg fik assist for dem. Nice. Der er en ude i garagen. Jeg kommer trappen nu. Nice. Nice job. Jeg var lige foran dengang det var sådan, jeg kunne have knife ham, hvis det var. Nå, hun gjorde det sådan, hun ikke kunne blive dræbt. Åh, smart. L plus ratio, altså. L plus ray plus yo. Plus r. Must say it out and teach some man. Og det var hverken Mossy eller min skyld. Cause Mossy er en tisse mand.
Det var hverken Mars eller min skyld. Max, det var din og Mars' skyld. Ja, det var Mars' skyld, for jeg er altid smart. Mars er en gay ass bitch. Mars er Mars er en gay ass bitch. Hello, hello. Hello. What up? What up, what down? What's all around? What's up? What's down? What's all around? Jeg ble hjem fredag, så det var vel det. Det var, it was at this point. Så det her var det, der var mega, sådan, meget en masse ting, der ikke virkede, så jeg var nødt til at få hjælp for sådan 3-4 personer. Jeg brugte bare ikke hele dagen, for det var noget, lidt mere spillertid for, hvad helt ærligt. Men, men så næste gang, du skal arbejde hjemmefra, så kan det virke det jo. Ja, det er rigtigt. Jeg tror også bare, det ikke ville have virket generelt, sådan vi overførte til nogle nye systemer i går, så virkede det ikke. Jeg ved ikke, om det har så meget med at arbejde hjemmefra, jeg tror med, at det gør noget, at det ikke virkede. Så. Ja. Det er vel nok. Går du meget Reddit i dag? Reddit? Mens jeg venter. Reddit for noget Reddit. Hæng på trappen! Understand. One on the stairs, one on the stairs! Jeg har en dårlig kopi. Jeg vidste endda, den var der, for jeg havde allerede set den. My god. Det var fucking tern, jeg var lige, oh my god, det var bare min egen dumhed, ikke? Så der var mig der. Og det var bare en anden. Han så brugte at bruge sin fucking explosive thing. Mål, nej, sådan til Pia. Ja. Ja, de er døde. Oh my god. Nej, det der, det er ikke ham, der har brugt med mig til Pia. Åh, oh, nice. Oh well played. De er bare bedre. De er bare different. They got a bell different. They do be building that difference. Hey, hvad er der med der? Der står 3-2 til os. 3, 2, 1, let's go. Let's go. Let's go. Det er rigtigt. Jeg går ud i tunnelen, og så bruger alle væggene derude til at... Nej. Og så bruger min strøm herude også. Nej. Med alle væggene, men er... Og der er kun to vægge, man bruger herude, så... Er det? Åh oh, ja.
only gang, there was on Ben Bay though. Yeah. Some at the time of Ban Lak Ban, but not dumb. Bare lige bare det bomb location er bekommet mig. Altså bare lige kom vores hele vejen, så kan de komme hen hurtigere. Nej, jeg er herude. Jeg bruger min strøm til her. Kom jeg lige ind. Hvor der? Nå, jeg kan blive bare ud så. Så. Jeg har et hul lige der. Der er en, der ligger i der. De går ind og ødelægger den nu. Kan du prøve igen? Og jeg ødelægger, de har ødelægget deres ting. Prøv lige at ødelægge den der. Hvad fanden ødelagde den? Nå, det er skjold, det var mig, der kunne tage, men det er fordi, jeg er skjold derude. Nå. Nå, du har ikke mere gået ud fra. Jeg har. Ja, det er så kun den ene nu. Det ser ud som det var tæt på vores ting. Jeg sætter bare den ene strøm, så kommer jeg. Åh, ja, der er i hvert fald en herinde. Og det er de slår ovenfra. Hvad fanden? De begge to var deroppe, hvor jeg døde. De begge to hoppede ned? Nej, det var... det tror jeg ikke. Måske jeg kan andre. Nej, der er stadig en deroppe. Nej, der er stadig en ovenpå. Vil I hellere spørge Succeed, eller skal jeg spørge... eller... spørge bare... hvad vil du have? Med til en Elden Ring. Vi kan også spille noget Elden Ring. Så hvis Sam... hvis Jorden kommer ind, så kan vi også spille noget Succeed på et tidspunkt. Ja, ja, det kan vi godt. Jamen, jeg har også en svar. Oh my god! Han ved jo, hvor han er inden i grøn. Nej, jeg ved ikke lige, hvad han tænkte. Jeg tænkte lige, hvad fanden laver du der hænge med? Den op. Det kan også godt være, at han gør den lige spise først. Ja, men har du skrevet det? Nej, det har jeg ikke skrevet. Jeg har ikke skrevet til ham. Har du skrevet til ham? Det kunne godt være sådan, at det er værd at være aften, der sidder. Det kan sagtens være. Jeg har lige skrevet til ham. Det vil være værd. Aftensmaster. Men hvis han gør den lige spise først, så kunne vi jo godt spille en kamp 6 each, mens vi venter på ham. Han skriver 2 sekunder. Nej. Så kan vi jo ikke gøre det. Skal man på, hvor langt de 2 sekunder er. Jeg står også lige genstart, det ser ud som en fucking gear shit lige nu. Det er en ask.